Zombie apocalypse. Hey, løjs og venner, og velkommen tilbage til kanalen. Det er Tessin 1400 her. Jeg spiller sammen med Amine Essen. _DK, ja. Man skal ikke... Amine Essen. Og nej, jeg har ikke drukket i dag, desværre. Vi spiller noget duos her i sæson 9 i Fortnite. Er det ikke det? Er gang i? Ja. Jo, det er det, vi er gang i. Lad os se, hvordan det går. Det går garanteret pisserøden, som det plejer. Jeg tror, den eneste gang, vi har vundet, det var den der High Explosive version 2, eller sådan noget der, hvor vi... Det er længe siden. Det skal vi lave om. Det bliver vi nødt til at lave om på dag. Ja, det synes jeg. Det skal vi. Sådan. Men det var sjovt, da lige første dag, da season 9 udkom, ikke? Ja. Første fight, jeg er i, første spil, jeg tager i et solo. Der får et vind og får mine umbrella med det samme. Okay, fedt nok. Så, endelig skete der noget. Bum bum bum. Og vi kan kun håbe på, at vi kan kun håbe på et win, ikke? Altså, det er det, vi kan håbe på. Jo. Masser af good loot. Masser af good kills, masser af good loot og held i vores baghave, hvor jeg lige vil sige. Ja. Så må se. Okay, hvordan ser det ud her? Hvordan lander vi? Vi lander B, så. Eller er det der, hvor vi... Så prøv den der, hva'? Jamen, det kan vi godt. Godt, så jamen, så prøv det. Også der Haunted. Jeg tror bare, der er mere loot i Haunted end der. Jamen, du bestemmer. Jeg følger med. Lad os tage en Haunted. Vi tager en Haunted. Der er heller ikke så mange, der på vej med Haunted. Der er mere loot til to mand i hvert fald. Ja, det er det. Jeg kan også se, de fleste de fiser over mod Pleasant Park alligevel. Så ellers så kan vi jo så også tage til de her to hus lige under os. Nej, ja, bagefter, ja. Det ser ud som om, der er en foran, der kan jeg se. Ja, der er en oppe på kirketårnet. Og så ender vi, skal vi så tage de husene hernede i baghaven, ja. Det vil sige, eller baggården eller noget. Der skal jeg bare lande også. Helt ærligt. Det tager der sgu for lang tid, det der. Ja, fedt. Jeg kan helt også klart bruge en sniper. Jeg har en deal. Og så har jeg noget dynamit. Det går spænding, man. Prøv at se. Ej, han er væk fra tårnet op i hvert fald. Han bygger derinde i kirken, kan jeg se. Mm-hmm. Han trapper op derinde. Skal bare lige... Nej, jeg skal lade være med at gøre noget ved ham. Ja... jeg shielder lige op her, så går jeg efter. Nej, der er en assault rifle lige ovenover dig. Han er kommet ud nu. Hold mig, eller? Han kommer over mod mig nu. Jeg kommer. Den sagde den til. Fuck. Kom så, der kom! Jeg rammer ham i hvert fald en gang. Han teleportede. Han teleportede. Ja. Løftet. Eller, så kan jeg samle den der op. Kig op, når det er. Det kan være, han kommer igen. Ja. Det gør han så også. Sådan lidt tilbage her. Jeg tror ikke, han er helt sikker på, hvor jeg er. Fanden er han henne?
det bedre. Han er ved trapperne. Oh shit. Ej. Hvordan? Sådan skal det gøres. Først blev du knocket, og så blev så redder jeg dig, og så bliver jeg knocket. Du skulle næsten hellere dø i stedet for. Hvorfor det? Fordi selv når du bliver revivet, så bliver du revivet med fuld liv jo, i stedet for at... Jeg tror ikke det går, der... Så har jeg bare ikke nemlig våben til at blive bandage. Så kommer du bare kun op på 75. Ja, jo. Det går nok. Vi finder noget liv lige lidt. Tror jeg. Der er en shotgun til det der i hvert fald. Må jeg tage den ene drumgun, eller... Ja, du tager bare. Du tager bare. I hvert fald bare vigtigt, at vi har en shotgun hver, ikke? Jo, han tager lige combat shotgun der i hvert fald. Vi... Du skal lige derovre, og så... Ja, det synes jeg skal gå fint nok, og så er der. Der er heldigvis ikke så langt til cirklen. Nej, det er det. Jeg går over og tjekker de hus herovre. Vi kan tjekke et der, så. Ja. Yeah. Håb på noget... Godt luft. Goofy goofy. Noget guffe luft. Mhm. Til shotgun, der finder jeg. Er der noget hernede under? Ammunition, kan vi... Det siger vi ikke nej til. No. Det har vi brug for. Det er alfa omega. En granat. Oh no, boom boom. Er der noget udenfor her? Lidt træls med våben, hvis der er sådan, man sidder med rigtig genial våben, og den bare siger klik. Ja, altså, hvad gør vi? Løber vi over mod Placentas? Ja. Ind mod cirklen? Ja. The storm is coming. Sådan. Ham der, vi lige var oppe mod, ikke også? Ja. Det må man sige. Må så på, at vi ikke møder nogen her, eller sådan noget. Ja, vi ikke får den tur, som han fik. Ja, jeg lige for at sige, der har i hvert fald været nogen her. Kig lige rundt. Det ser i hvert fald sådan ud. I hvert fald inden for cirklen. Så meget så godt. Så langt så godt. Det er som om der var i hvert fald nogen, der var riftet der. Det gjorde det også. Mhm. Tænker, det er over for bøgerne af. Det er det også. Var der noget der? Sådan. Det siger vi ikke nej tak til. Ingen skid der. Går lige ned og kigger. Ned ad nogle dinamitter, så samler jeg en medkit op. Kunne være rart, hvis det lige dukkede medkit op, ikke? Har noget shield? Har medkittet. Mangler bare noget shield. Det er det, ikke? Mhm. Pilsen.
en hundeparfis, mand. Medkit. Jeg tager lige med sammen. Ja. Nu vil jeg sige, at siden stormen begynder at... Nå. Hey, der var en slurp juice. Sekunder, så begynder stormen. Ja. Vi er ikke så langt væk derfra, er vi det? Men selvfølgelig den er også lige i nærheden, jo. Ja. Der også. Tomt. Tomt og hjerte. Hui. Står jeg ikke folk lader de der ammerboksen? Nej, ammerboksen der. Nej, de... Der er også en ammerboks her, der ikke er taget. Ah, kom her. Ammunition. Vi må hellere løbe. Yep. Ja. Er du match nok? Ej, det er jeg indtil videre, som jeg siger. Men nu skal jeg også lige lære at bygge på PC igen. Ja. Ja. Det jeg kan droppe lidt træ her. Jeg har 814. 3. Jamen, du havde også lige fået 300 eller sådan noget. Jamen, det er det. Se, der kommer en supply drop herovre. Ja, jeg kan godt se det. Skal vi vågeskinnet på det? Ja, vågeskinnet. Au, det kan næs. Au. Ja. Nå, det var fordi, jeg faldt dumt til sidst. Glæd fint, faldt dumt til sidst, er ikke det, man siger? Inde i Loot Lake, der bliver der i hvert fald... Det er det, ikke? Kommer jeg for noget der? Please, vel, der skal være noget shield og sådan noget andet. Så er der en rift to go. Skal jeg godt nok? Kan man lave en sniger med de her smoke bombs? Skal vi gerne til langt? Nu skal vi ikke der. Ikke så langt. Jeg har set, at der er blevet bygget en del inde i... Lige der. Ja, hold op. Lige prøv at se, om jeg har en sniper her. Jeg kan lige prøve at kigge, om der giver nogen sådan. Ej, ja.
godt skyde skyderier mig hvorfra? Jeg smider lige noget til dig her. Hold. Så er det i hvert fald lidt chillt. Dom kommer. Ja, yeah, I know. I'm running, man. Så jeg har en infantry rifle, det må være godt nok til det langrækkende. Ja, jeg har en, ja, den der lidt af tunge sniper der. Nå, det er ikke sådan, man kan gøre. Haha, hvad laver jeg? Hvad har vi skudt nu? Bør vi stille lige oven over hovedet på os? Ja. Det er typisk sidste der bliver bygget del af, derovre. Så kommer der bare en masse kaos. Kan du se det? Er en lige her blot? Ja. Der er to. Au. Au. Jeg fik nok et name. Ja. Manden fik mig. Han blev desværre helt. Så tager vi Happy Hamlet. Hvordan er det, man danser? Jeg kan ikke huske det. B. Er det B? Ja. Ah. I din emotes. Åh ja. B for B. B. Åh, oh, okay. Sådan der. B for emotes. Ja, det giver mening, eller... egentlig ikke, men det virker. Det er ikke en knap, man normalt bruger, så kan man lige godt bruge den til noget, ikke? Nå, sgu hoppe, eller hvad? Going down, special elevator to hell. Eller noget. Eller something. Ja. Yeah. I am going into my certain death. Eller. Ja, det er nok, det passer nok, det er nok mere passende. Fedt ammunition indtil videre, så kan jeg ikke bruge til skid. Det vil sige, jo, det... Hvid AK har jeg. Ej, god, mand. Ah, nej, nej. Der er en hvid assault rifle, hvis der... Jeg har en grøn. Så har jeg også en infantry rifle her. Så jeg kan finde nogle spændende sjove ting at se andet under. En shadow bomb. Aha. Minigun. Ja, den er jeg ikke spild med. Den er for langsom til at starte op. Det er bare et andet sted, skal det ikke være det? Se om der er andre sjove ting at sige. En blå shotgun. Der er steder nok at kigge i hvert fald. Ja. En hvis det skulle være noget.
Hvad er det for en? En drumgun? Yep. Jeg kan skifte noget med en af de ting, dem jeg har. Så kan du komme der. Du ligger sidst. Ja, det passer sgu meget godt. Jeg har bare haft to drumguns nu. Jeg synes, der er noget, der siger noget hernede. Har du en shotgun? Jeg har en shotgun, ja. Finde, jeg fandt sløbt, jo, det var det eneste, jeg havde vundet. Ammunition, siger jeg aldrig nej tak til. Never. Er det nede i fesen, er det ikke det? Hvad? Er det fesen, det loot, vi får? Jeg synes ikke, det er noget, der er vildt prangende, som sådan. Ja, men nogle gange skal man godt nok lede lidt længe for at få noget. Det er den nye gun, den der. Må jeg lige tjekke. Skal du lige dem derude med den der? Den er spændende. Jeg tøffer afsted. Ja, jeg går med. Selvom der er nogen heroppe. Der er blevet bygget. I hvert fald, og det er lige blevet bygget. Så der er nogen her. Kan vi prøve med en... Se om det er... Der er en op. Yep. Den forsvandt. Oh shit. Det er mine granater, så bare rundt. Jamen han er, det ser ud som om han smutter, han rifter lige. Ja, det er klart. Der kommer også lige 9 granater efter ham. Ja. Så er det altså også om at komme væk. Og så. Der. Det kan jeg ikke, jeg blev corneret af to. Han er selvfølgelig mere shield, end jeg havde. Det er mine to første skud. Fik jeg et par hits ind på ham og kammeraten der, så begyndte han at bygge, så kunne jeg godt se, okay, han var oppe på taget og begynder at kæmpe mig med der, så må jeg lige hurtigt skifte over til min shotgun. Så fordi når han kommer op, så tænker jeg, kunne det være? Nej, det kunne det ikke være. Så i
Save the World, den laver jeg altså de der daily for 50 V-Bucks. Godt så. Det ser ud som om det godt kunne være en Haunted den her gang igen, eller hvad? Jeg skal tage en snobby shorts måske? Ja, det ved jeg ikke. Du kan også tage snobby. Ja, det gør vi. Vi prøver snobby. Døden skal ind over sig, ikke det, man plejer at sige? Jo. Jeg har en lige foran snotten af mig. Der er to foran snotten af mig. Yep. De tager mod højre, kan jeg se. Det gør jeg også. Jeg tager mod venstre. Der laver vi en sandwich. Ja, en sandwich. Ja, en sandwich. Det skidt det her. Ej, jeg får en grøn pistol. Gør. Nej, han lader også, mand. Hvorfor skal det altid være sådan? Hvad så? Er du nede, eller hvad? Ja. Åh, shit. Jeg bliver jagtet. Jeg har ingen. Pas på, den ene af dem har en shotgun. Ja, jeg har 4 skud tilbage, eller sådan noget. Ja. Fuck, der er ingenting hernede, mand. Hvad var der? Du har bare givet mig ammunition. Du gav mig ikke ammunition. Reload. Kom ned til mig, kom ned til mig. Jeg kan bare... Men 30 sekunder, så forsvinder min kort. Jeg ved det godt. Au. Det var faktisk gjort det der, mand. Hvor kæft, mand. Oh my god. Oh, nå ja, men det den skal han også. Ja, ja. Og det var den. Jeg er også vildt, han lige skulle have en trap der. Ja, ja. Nå, han er nok den. Trap. Det var jeg så. Jeg kunne ikke have løbet over, det var færdigt alligevel. Godt så. Jamen, jeg vil bare lige afslutte videoen her og sige tak for den gang. Jeg håber, I gider at følge med igen til mere Fortnite. Hygge med amsn_dk. Og hvis man har lyst til at spille Fortnite med mig sådan på tiden, så kan man selvfølgelig altid tilføje mig ind på både PlayStation, Destiny 1400, og på PC'en, Destiny 1400. Og med det vil jeg sige, cheerio, ja, nemlig. Og med det, husk at følge med i næste video. Vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.